Støt lokalsporten gennem Mælerhusets foreningskoncept, hvor vi værner om fællesskab og lokal forandring. Ved at sætte dig selv igennem Mælerhuset, har du mulighed for at bidrage til en lokal idrætsforening og styrke det sociale sammenhold. Så besøg vores hyggelige butik her i Nørregade 22 Lykken, eller find mere information på mælerhuset.dk.